hallo. Hallo, det er Martin. Hej Martin, hvor er du fra? Jeg er fra Tostrup af. Martin, har du en kæreste? Nej, det har jeg desværre ikke. Jeg har en single fyr inde på chatten, der hedder Bøje, der gerne vil have en kæreste. En single fyr? Det er sgu da ellers meget fristende. Han er meget fræk. Er det rigtigt? Det er rigtigt, og han har de største bryster. Hvad skriver han? Hvad siger du? Han skriver bare, at han har store bryster eller noget. Det har han. Han har store bryster. Okay. Det er, du ved, det er med gigantiske vorter på. De er jo på størrelse med bunden af en 1,5 liters colaflaske, ikke? Okay. De store lyserøde vorter, ikke? Og så peger de sådan lidt ud til højre og venstre. Det er rigtigt. Ja. Når han laver suppe, så hiver han dem lige ned i gryden og rører rundt. Var det ikke noget for dig, min ven? Jo, det er lige før, mand. Det er ordentligt. Vi udveksler lige nogle telefonnummer bagefter, så. Ja, men det kan vi lige gøre, selvfølgelig. Skal vi ikke det? Det synes jeg, vi gør. Jo. Hvad kan jeg gøre for dig, min dreng? Jamen, du ved ikke, kan jeg ønske noget musik eller noget? Du kan prøve. Jamen, hvad vil vi gerne ønske? Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne ønske noget med... Jeg vil gerne høre noget Susi Quattro. Hvad for noget? Noget Susi Quattro. Det er det vildeste hardstyle fra 80'erne. Hardstyle? Ja, jamen lad os fra 80'erne. Ja, jamen det er helt top nice det. Nej, det skal vi ikke høre. Hvad vil du gerne høre med, dreng? Jamen kan vi høre noget Trandemøller? Trandemøller med Mogen? Nej, du har ikke noget vildere end det. Nej. Nu er det også fordi, at Trandemøllers yndlingsnummer, han har lavet nogensinde ever, det er Mogen. Du ved, den med hunden like har udråbet, ikke? Ja, jamen det er rigtig nok, men... Jeg græder hver eneste gang, jeg sender. Jamen, jeg vil have noget andet. Jamen. Nu bliver du nødt til at bestemme dig. Jamen, jeg vil nødt til at give mig noget... Har du noget X-Factor? Måske? Jeg kan finde den der støttesang, de har lavet. Jamen, kan jeg ikke høre noget Asian Sensation? Nej, nu holder du fandme op, min dreng. Det er simpelthen det bandeord, det der. Farvel og tak og tobak ud af vagten med dig.